Jeg hedder Bertram, og jeg er 16 år gammel, og i min fritid, der skater jeg. Det fede ved skating, det er friheden og adrenalinen, man får, og bare lyst til at blive ved med at skate. %60 af skateboarden, det er mentaliteten, og der er også det her build-up, når man skal lave et trick. Man kører tit lige frem og tilbage for at se. Man skal virkelig ikke være bange, hvis man skal skate. Hvis du ikke virkelig går for et trick, så slår du dig for det meste mere, end du gør, hvis du prøver. Så skal man tage sig sammen, og så bare gå for den. Jeg har lige lært en trick. Det er en backside crooked grind på en ledge. På ollie op står du med trucken, der grinder på metallet med nosen. Så spurgte jeg Chris, om han ikke ville filme det. Så prøver jeg så i måske 45 minutter, før jeg lander det. Så er det ligesom det der pres. Cooler than cool. Ja, tak.